kopiere. Ja, altså, det bedste jeg kan sige til det er, at det kan jeg mærke i min mave. Ellers altså jeg kan godt se på et billede, hvis jeg har malet et billede, så kan jeg godt selv se, at ej, det går ikke, og så ender jeg simpelthen med at male det over. Men der er det jo ikke engang noget ud til nogen endnu. Og her, der har jeg tænkt mig, at da det var hedebølge, og det var et fantastisk lys, der kommer, når det er hedebølge, så er det som om, at alting, den der varme, gule farve, alting får i luften, og det hele, det bliver sådan på en helt bestemt måde, når det er så varmt. Og det var virkelig meget varmt. Og så tager jeg svampen, der ligger ned i. Suger det op. Og så kører jeg ud over det hele. Og så er det vigtigt, at det stærkeste lys, det kommer her, fordi der er ikke noget, der skygger. Hvad der er god kunst, det er et meget, meget personligt spørgsmål. Det er jo simpelthen, der er næsten lige så mange svar på det, som der er menneskelig begejstring for det kunst, de ser på og bliver optaget af. Altså når først en beskuer står og kigger på et stykke arbejde og bliver berørt af det, så er det god kunst for det menneske. Så opstår der en dialog, en sammenhæng imellem de to. Og så er det god kunst for det menneske, der står og kigger på det. Og så kan man sige, hvad er god kunst i der, hvor man spekulerer i kunst, hvor man har investeringskunst. Ikke spekulerer kun, men et investeringskunst. Og det synes jeg er noget helt andet. Nu synes jeg, at oplevelsen af Rusland er en meget solid oplevelse også. Det er sådan et stort, tungt land også. Så derfor så er der 2 rammer her i. Så der er rigtig noget. Overhovedet ikke. Dårlig kunst for mig, det er noget, hvor jeg synes, at det virker kommercielt. Hvor det er noget, der virker, hvor der ikke er lidenskab, hvor jeg ikke oplever lidenskab i, og jeg kan ikke se glæden ved at have lavet billedet, den er der heller ikke. Altså, det der mangler fuldstændig entusiasmen og glæden ved arbejdet. Det kan være ligegyldigt, men jeg kan jo ikke derfra sige, at det er dårlig kunst, men det bliver ligegyldigt for mig. Jeg får tit nogle rammer forærende. Det her, det er også en, jeg har fået forærende. Det er jo egentlig en guldramme. Og jeg kan jo meget godt lide nogle af alle de der gamle, flotte rammer. Så jeg bruger dem gladeligt, men jeg maler dem tit over. Ofte er det kun en lille smule guld, der bliver tilbage. Nu den her, er der ikke noget, der har fået lov at blive tilbage. Dem, når jeg ikke får dem forærende, så finder jeg nogen på loppemarkeder. Jeg fandt sådan en flot en i går, for eksempel. Sådan en her. En flot ramme. Og der bruger jeg selvfølgelig også lærred. Jeg maler bare hen over det hele. Fordi det er godt og solidt. Så det kan jeg lige genbruge.
Og så gemmer jeg altså noget af rammen af guldet. Min fornyelse og min glæde ved mit arbejde, der er en del af det, jeg hele tiden øver mig. Og når jeg bliver ved med at øve mig, bliver bedre til at se, bliver bedre til at skildre, og jeg synes, at jeg formår mere og mere at få lavet den sammensætning af flygtighed og noget, der er statisk, så synes jeg, at jeg kan blive en bedre. Jeg går bare og samler alt det ind, jeg sådan lige bliver optaget af. Jeg gemmer det, og det er jo stof og udklip, og det kunne også være en sang, hvor jeg så synes, der er noget af teksten, jeg bliver specielt fascineret af. Der er blandt andet en, som hedder Menneskelivet er underligt, eller underligt. Det staves faktisk på samme måde, så kan man jo selv bestemme, om det nu skal være underligt, eller om det skal være et under. Og der kan jeg godt stå sådan nogle sætninger, som fascinerer mig så meget, så jeg simpelthen bliver så optaget af det, og nogle gange limer jeg selve teksten op på billedet, og andre gange så læser jeg den bare med jævne mellemrum. Der er rigtig meget forskelligt, der kan påvirke mig. Vi er hjemme ved en ny Fyns kunstner næste tirsdag.